Och action. God morgen, god fredag, velkommen til Morgen TV. Klokken lige 7:02. Det er sjældent, jeg kan optage så tidligt op her. Yes, klokken er lige ved at være 7. Jeg er vågnet et par minutter siden. Jeg kan ikke sove mere, så nu skal vi op. Mit vækkeur er ellers sat til klokken 9, men yes, nu er jeg op her klokken 7. Og jeg har ikke noget mælk, så jeg kan ikke lave havregrød. Jeg kan lave havregrød, det gider jeg bare ikke lige nu, for det kommer jeg så nok til at gøre. Her har jeg glemt at lukke. Yes, jeg fik sovet nogle timer. Men det er jo så dejligt. Jeg drikker ikke alkohol lige nu, så jeg vågner bare sådan op. Det kan godt være, at jeg ikke sådan har sovet så meget, men jeg er jo stadig okay. Så vi kan tage et glas dansk vand, men i gang i aften her, så vil jeg stege de her to. Jeg tror, det er svinekød. Det er faktisk okay, det her majs med ris og løg. Det skal vi så lave igen. Det skal jeg lige huske at gøre. Yes. Det er dag 10 nu på min YouTube challenge. Ikke købt noget 20 dage. Det er halvdagen nu i aften, og nu er det så ikke nu kommer den seje periode nu. Jeg skal hen til påsken, og så skal jeg over påsken, så jeg har fundet noget alt muligt gammelt skram, men jeg vil lige komme det ned i skraldkælderen for at smitte det her ud, så jeg kan bruge den her kurv til t-shirt eller noget andet noget. Og sidste år købte jeg også alt det der skarlektrik halvøje pølser. Jeg kan lige og stå til noget med nye håndklæder her. Jeg har de der t-shirt, jeg gik med, jeg ikke lige kunne passe. Hov, jeg har mere. Jeg ved ikke, om det skal smides ud også. Det må jeg lige finde ud af. Der er noget mere drone halløj. Det er Propel Guards. Det er sådan, man sætter på det her. Det er ikke noget lige at skulle. Det kan godt være, at jeg lige skal smide det her ud også. Også noget her. Yes, det finder jeg lige ud af, så jeg kan få noget af alt. Noget væk, det der er mit tøj, der ligger hernede. Der ligger altså også sportstøj og alt muligt, men jeg har ikke kigget på det flere år. Jeg har altså masser af tøj og polo t-shirts og alt muligt ting. Og de her droner virker. Det har jeg. Den her fik jeg aldrig til at virke. Det har også været, at jeg bare skulle smide den ud. Det gør jeg ikke lige nu. Det er kasserne for det nye tech-drone. Det kan også bare være, at jeg skulle smide de her ud. Yes. Det er kassen til de der, ja, de der Googles, jeg har her. De ligger nede her. Der fik jeg aldrig prøvet nu. Det skal jeg også prøve. Jeg har jo sådan en Leitos FPV-drone, som man kan ligge og flyve med. Det er altså Leitos en. Den har ikke så lang rækkevidde. Yes, men skal vi lave bare sådan lidt kort video? Lad os lige sige skål her. Jeg skal have en badehandbarbering i dag. Og jeg vil lige dreje kameraet. Jeg er faktisk i underbukser. Jeg står i underbukser. Vi kan lige hurtigt lade på, så vi lige holde videoen under 5 minutter. Yes. Men rigtig god lørdag, nej, god fredag, god weekend. Det var godt. Jeg går ikke i bad lige nu. Yes, godt.